Jeg hedder Andras Olsen. Jeg spiller basun i Athelas. Jeg har spillet basun, siden jeg var 13 år gammel. Jeg startede at spille baryton og cornet, da jeg var 9 år. Og født og opvokset på Færøerne, hvor jeg har vokset op i brassband-miljø, hvor jeg spillede basun også. Og rykkede talpillerne op, da jeg var 19 år gammel og flyttede til Aarhus for at studere. Og har sidenhen været i London i 2 år og studeret på solistklassen i København. Jeg kan godt lide at spille ny musik, fordi at, der er så mange nye udfordringer. Der er mange nye spændende ting, der bliver udforsket og eksperimenteret med. Man møder en hel masse komponister, som har så meget på hjertet, brænder for det, de laver, og har så mange fantastiske gode idéer, som jeg synes er virkelig spændende at arbejde med. Jeg er meget, meget åben over for alting, og alt nyt, der kommer, er jeg meget åben overfor. Og jeg vil meget gerne give alt, der kommer min vej, en chance. Og så bliver jeg nødt til at gøre mit yderste for at formidle det videre, så publikum forhåbentlig også kan lide det, som komponisterne arbejder med. Jackdaw af Wayne Siegel er et stykke, som Wayne Siegel skrev til bassklarinet. Og første gang, jeg hørte det faktisk, det var med min gamle underviser i Aarhus, som havde fået det transkriberet til basun. Og jeg synes, det var helt vildt fangende, og det var skide sjovt at lytte til. Og så begyndte jeg at øve det en lille smule, og fandt ud af, at de timer, man skal lægge i det stykke, der var mange, for at publikum skal have det sjovt i 10 minutter. Det er sådan lidt blanding af ny musik, techno, og så er det bare med basunlyd, som faktisk er ret fedt. Thank you.